Hej derude. Ja, der sker noget specielt. Hvad vil det her? Ja, det kan du måske gætte ud. Jeg har fået en subscribers. Min første subscriber. Jeg vil sige, det betyder så meget for mig og min kanal. Jeg vil sige, jeg vil finde ud af, hvordan jeg i hvert fald kommenterer på et videoprogram på min Xbox 360, så du kan, så jeg skal få nogle flere sådan Xbox-videoer, biografikvideoer, og det, jeg laver det bedste video-interview, så jeg forstår godt, hvorfor jeg har så mange subscribers, kun en. Men og så når de kommer ud, vil jeg lave Skate 3, Saints Row, og måske 14 eller 15, når jeg får det, og alt muligt, måske også det Simpsons video, når jeg får det og noget. Så jeg håber, I vil glæde jer til, at jeg kommer til at det ud. Og så også det teaterstykke, som jeg laver i drama. Og det er der også en anden video, når jeg håber, du har set den video. Så ja, men i hvert fald, det betyder en del for mig. Det gør det virkelig. Virkelig meget betyder det for mig, og jeg glæder mig til at komme flere. Og du ved, fortæl det til dine venner. Og sig, de skal subscribe mig. Hej. Jeg vil lige se min far derude, men hej derude, og hej dig derude, og sig, hvis du siger til din ven, og mange tak, fordi du har gjort det her for mig. Hej.